i spillet og får en fed illustration her. Vi får lidt facts, en lille factsheet, og så får vi også kunne se allernederst, i, hvornår vi første gang så den her figur. Og for nogle af dem, der er det som det er her med Gordon, Commissioner Gordon, der var det langt, langt tilbage. Han er, det er en figur, der er lige så gammel som 2. verdenskrig. Fra maj 1939 i Detective Comics 27, der så vi ham første gang. Men der er også masser af figurer, ligesom Penelope Young her, som er lavet til spillet, så vidt jeg husker. Nu kommer jeg til at trykke på de forkerte knapper. Hun er fra First Appearance, Batman Arkham Asylum, sommer 2009. Så de blander det hele sådan rimelig uhøjtideligt. Og det er nemlig ret fedt. Det tror jeg, hvis du kan lide universet bare en lille smule. Prøv at se, nu er jeg blevet distraheret og spændende snak igen. Så kommer du til at elske det her, helt kort. Nu detonerer vi lige dem alle sammen, så jeg ikke får idéer senere.